Hvad sker der? Rakt du kan sing din gong gong pa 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 rakt du kung pam pam du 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 tak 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 zip pa pa pom ka chika ko ko pom ka ka chita ko pa tak. Hvad sker der, Jazz? Jazzmund, hvad laver du? Er du høj nu? Nej, jeg er forvirret. Hvorfor leger du jazz? Jeg prøver at gøre dig høj. Jeg prøver at få dig ud af din komfortzone ind til et inferno af dans og kropsudtryk. Det fungerer ikke rigtigt, Simon. Okay, hvad så? Man går ud fra, at du har en historie. Ja, det er det, fordi der netop nu... En jazzhistorie. Netop nu, så skal vi til at hylde Jan, en af programmets store helte, vil han så være fra i dag af. Ja. Han hedder Jens Skov Olsen, og han er bassist. Og udover det, så har han netop lavet en PhD-afhandling, afleveret. En PhD-afhandling, der handler om, hvorfor at man bliver høj på jazz. Hvad det er, der gør, at man ligesom... bliver helt fuldstændig vild, når man hører den dejlige jazzmusik. Og det må man sige er ret vildt. Høj på jazz? Ja. Ja. Nu har jeg ikke læst PhD-afdelingen eller afhandlingen, men det er altså alligevel en mand, der har brugt utrolig meget tid, blandt andet på jazz, men så selvfølgelig også på at skrive det her. Og han siger, at den jazzkultur, det siger Jens Skov Olsen, altså han siger, den jazzkultur, jeg har studeret, er den akustiske, håndspillede, instrumentale jazz-performance-kunst, som i mange tilfælde lever helt uden for de formelle kulturinstitutioner. Ja. Wow. Jeg kan godt lide ordet håndspillet jazz. Det er jo, jeg kan godt lide. Altså, vi rører væk fra det elektroniske jazz. Vi tager den helt rene, rendyrket, økologiske håndjazz. Lige præcis. Den økologiske håndjazz og jazz-performance-kultur. Det er den, vi snakker i nu. Det er jo også fredag. Og nu vil jeg godt lige citere, hvad han har skrevet. Han har udtalt sig. Min PhD har jeg lavet en oversættelse af en overvejende klingende og oral musikkultur, og min afhandling teoretiserer, hvad der sker, når mennesker skaber improviseret live musik sammen. Så det er nok ikke kun jazz, men det er måske det, der er udgangspunkt i. Eller det er det, fordi han har været både i København, og han har været i New York, og han har lavet en lang række interviews, observationer omkring det her. Hvad er det, jazz gør inde i os? Og nu har han altså fastslået noget, Jan, og det er lidt interessant, det skal vi lige kigge på her, fordi han skriver, han udtaler sig i en artikel til videnskab.dk, han introducerer i undersøgelsen begrebet erfarelse. Ved du, hvad det er? Erfarelse? Ja, det er en blanding mellem erfaring og oplevelse. Ja, okay, nå, okay, på den måde, okay. Men, erfarelse. Og der har han altså lavet 5 punkter, Jens, hvor han beskriver, hvad jazzperformancen tilbyder. Det er 5 dimensioner af erfarelse, som er helt grundlæggende for mennesket i forhold til, om vi bliver høje på jazz. Er du klar nu? Det er fantastisk. Jeg er mega klar. Eksperimentet. Det er en af tingene i den menneskelige erfarelse. Det er, vi har alle sammen behov for at eksperimentere og være en del af farlige eksperimenter. Og den, der kan jeg ikke, fordi altså, den farlige jazz, den har jeg altså ikke hørt om. Dødsjazzen? Angstjazzen? Den kender jeg. Men jeg mener, jazz er vel farligst som regel for dem, som udfører det. Jeg mener, hvor mange store jazzkunstnere har vi ikke mistet til heroin og druk, og så mere heroin? Jo. Men det er... Hvis det er eksperimentet, så vil jeg godt udbede mig på nogen måde at udforske den rytmiske performancekunst, håndspillet øko-jazz. Helt ærligt. Fordybelse er en del af hvad hedder det, erfarelsen, som Jens Skov Olsen, som har skrevet PhD i jazzmusik, han vil have, at skal være et element i forhold til, at man kan blive høj på jazz. Fordybelsen, vi har behov for at fordybe os og gå dybt ind i noget. Jeg er sikker på, at fordybelse her også godt kunne være erstattet af hobby. Ja. Fluebinding, et eller andet. Men hobby er fint. Nøgleri. Forankring skal man også have som en erfarelse, hvis det er, man skal blive høj på jazz. Og det er... forankring, der beskriver Jens det som værende, at vi har behov for at forankre vores nære livsverden. Vi har behov for at føle et øget tilhørsforhold til de steder og de begivenheder, vi er en del af. Og der tænker jeg, at denne kommer vel ret naturligt efter, som vi på mange punkter er flokdyr. Mm-hmm. Det er vi jo. Vi vil jazzes i flok. Yes, lige præcis. Gruppe jazz. Indvielse.
der står han, vi har brug for at blive indviet og indvie andre i noget vigtigt. Altså her i jazz-sammenhængen. Gå ud på en jazzklub, meld dig ind i selve jazzklubben, Så melder man sig ind i en jazzklub, så mødes man med nogle af sine jazzvenner. Med og jazzsindede. Lige præcis. Og så hører man... den kører langt nu. Hører dejlig jazzmusik sammen med dem og sådan nogle ting. Og det tænker jeg... Det er vel ikke... jeg river... der står jo også, at man... Ikke så anderledes end så meget andet. Jeg mener, fællesskabsfølelsen ved at stå og være huligan og kaste kanonslag ned og stå og råbe og kaste bajer rundt og alt muligt. Der er man bare højt på fodbold, eller som helst andet, der hvor man får fællesskabsfølelsen. Men altså fællesskabsfølelsen via jazz, den synes jeg er interessant. Ja, fordi der står nemlig også, at man skal indvie andre i noget. Det vil sige, at man behøver nødvendigvis ikke kun at komme og blive oplyst i jazzens hellige tegn. Man kan også frit tage en Michel Camilo-plade frem til en familiefest, og så bare spille noget tung latin. Eller det kunne være, at man havde en gammel Thelonious Monk-kassette, som man kunne sætte på. Og hvis det hele det går galt, jamen, så kunne man altid lige hæve stemningen til en begravelse ved at sætte lidt Cecil Taylor på. Det kunne da være dejligt med lidt avantgarde jazz der. Jeg tænker bare, at... Hvis Montgomery, så er jeg på. Nå. Ja, god gamle Wes, ikke? Forstyrrelse. Ja. Der siger Jens omkring det her med, hvorfor vi er vilde med jazz. Vi har brug for at blive forstyrret, og at der også sker noget andet, end vi havde regnet med. Og der kan jazz godt. Der kommer jazz hårdt for mig. Fordi når man er på jazz overdrevet... Impro jazz, ikke? Når man er på jazz overdrevet, der er ikke noget, som at blive overrasket af en af ens fars venner, som arbejder i kopifirma, som så tilfældigvis også spiller Tissemands jazz, og så kommer man ud til sådan en grillaften, og så har faren lige tænkt, prøv, I skal låne vores have, og derfor skal I straffes med mit femmands store, med min New Orleans kvartet. Ja, og hvor du er, I skal ikke give en skid for det. Nej. Vi kommer bare, det er en overraskelse, og så bliver man jazzet. Og så bliver du simpelthen, så bliver du, er du galt, så bliver du jazzet i stumperstykker, ikke? Altså sådan latente sukkersygbomber, der står der i røde og hvidstribet skjorter med stråhat på og spiller vaskebræt og trombone, ikke? Ved du hvad? Det er fantastisk, nej, jeg elsker det. Ja, jo, nej. Nej. Altså, men alt med måde, som I siger i programmet. Jeg tror, at når man er derude, så, altså ude på jazzoverdrevet, så falder forståelsen for alt andet, alle andre former for balancefornemmelser i forhold til social kapacitet osv., samfundsmæssige relationer og sådan noget. Alt falder, når man bliver når man bliver indbefattet af den forfærdelige jazz. Jeg mener, så kører ens hverdag op i sådan noget Bitches Brew, og Django Reinhardt i visende hånd, den spiller lige pludselig magi, og Sun Ra forfører dig til andre galakser, og Coltrane han messer sindigt sammen med Count Basies legendariske himmelbæv. Der kan ske mange ting, hvis man kommer i forstyrrelse, så er jeg ikke sikker. Altså, jeg kan jo kun være enig med Jens, der har skrevet den her PhD. Først og fremmest, hvor er det sejt, du gider bruge tid på at finde ud af, hvorfor du tripper så hårdt på jazz. Ja, altså jazz den helt ned til... Men jeg må indrømme, jeg har det sådan med meget musik. Ja. Mest fordi jeg har det der med, der er kun... For mig er der kun god og dårlig musik. Hvis jeg hører et fantastisk... Altså første gang, jeg hørte for eksempel Cecil Taylor, som er det her avantgarde-pianistiske menneske, som på mange måder... Jeg ved faktisk ikke, om han stadig er her blandt os på jorden, men lavede sit eget notationssystem, altså sit eget nodesystem, og spillede helt mærkeligt og sådan nogle ting og sager. Så i starten, da jeg hørte det, tænkte jeg, det var da godt nok mærkeligt. Men hvis jeg så sætter mig ned og for eksempel hører den danske fantastiske pianist Jakob Anderskov eller August Rosenbaum spille jazzmusik, så bliver jeg sådan helt varm inde i kroppen, fordi jeg kan høre, at jamen, for Anderskovs vedkommende for eksempel, er der en stor tilknytning til den voldsomme avantgarde jazz. Og for August er der måske noget andet, August Rosenbaum, det her enorme jazztalent på tangenter, er der jo noget andet, som for eksempel er en indflydelse fra den popkultur, som omgiver ham, ikke? Og så er der sådan de her gamle jazzkoryfæer, Palle Mikkelborg for eksempel, manden han er snart 75, ikke? Han spiller jo stadig fuldstændig fantastisk. Hvis man spørger om danske jazzmusikere, for eksempel det hårde jazzmiljø i New York, som jeg er færdig i hver dag, nej, men som jeg kender nogen, der er en del af, jamen så vil man tænke, måske vil de fremhæve Niels Henning Ørsted Pedersen, fordi han jo i så mange år har spillet sammen med... Rasmussen. Hvad siger du? Og ham Rasmussen, som jeg heller ikke har blandt os mere, også bassist, jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Hugo Rasmussen? Ja. Ja, for fanden, ikke? Jo. Og mange folk af de her, den ældre version vil selvfølgelig kendegive sig over for Niels Henning Ørsted Pedersen, I sådan en sammenhæng. Og så er den yngre generation, som jeg vil vælge at sige, er min generation. Man er jo ret ung, når man spiller jazz og 40.
Ikke at jeg nogensinde har prøvet det. Men de vil fremhæve for eksempel sådan som Pal Mikkelborg, som er en helt fantastisk trompetist. Så jeg kan godt forstå Jens, men jeg synes det er fantastisk, at han har lavet det her. Det er sådan set det eneste, jeg vil sige. Det er bare, man skal bare passe på med jazzen, fordi den er et våben også. Den er. Jazz er et våben. Det er fordi den, hold kæft, den kan sgu også blive speciel nogle gange. Det kan den altså bare. Jazzen er altid i. Jazz, tak. Men vildt at skrive en PhD om det. Du lytter til Radio 24/7. Om lidt er der nyheder.